Gade Jens Stol har en søster, der hedder Metadone, ikke? Ja, det er godt nok. Så snap dig selv på skulderen og tag dig selv i nakken, ikke? Jeg kan ikke få toupé, fordi jeg er et læbjern, ikke? Og som de sagde i redningsmandskabet til mig, der var lærer for dem, Palle, kan du ikke lide dit hår? Jo, hvorfor går du i sag? Jeg kan ikke ved det. Så er det på din tosse, sagde jeg. Ja, det kan du. Som man siger på engelsk, I have, you have, kolonier, eller på fransk, slapper de døre ned og pudser vinduerne. Ja, det er jo klog, ja. Som min bror siger, man kan ikke både spise og kalkum på nosserne, medmindre de er fugtige, ikke? Det er rigtig nok. Som man siger, i de her indvandrertider, de hedder med nære juletræ begge farvede kugler, ikke? Og som man siger, ligheden mellem gæstarbejder og en tidsmand, det er de bedste, når de rejser, ikke? Og forskellen på en blød tidsmand og en gæstarbejder. En blød tidsmand får man ikke ind, en gæstarbejder får man ikke ud igen. Min datter siger, hun er ikke racist, hun er bare mørkeret, ikke? Så hun begynder at komme sammen med en blanding af en irer og en italiener, det er godt gået, men han bor over i United Kingdom. Og laver de her op, er der party eller sådan noget? Regn med det, ikke? Er det det, I siger? Nej, jeg kørte på de der stand-up-drenge, de fik tæsk, ikke, af mig, ikke? De holdt deres kæft, de der drenge, Kasper Christensen, Mads Vangsø, Gindberg og Søren Søndergaard, da det var tæskehøjne for 8 år siden. Så kunne de godt trække til dem, ja. Så. Det var alle sammen pjørtebestykker helt hvide i hovedet. Så de har tænkt, hvorfor er lesbiske kvinder altid så bare i ansigt? Det er fordi, de ikke får nok jern. Hvad med jer, dreng? Så vi sagde til dem, hvorfor den går længere ind, når man igen bagfra? Det er fordi, den bliver flad i hovedet ned til at røven. Og som min gamle far altid sagde på Vesterbro, hvad den ikke kan række, det kan spøtte, og forskellen baseret en ejer hos derude bag, ikke? Så havde de at gløde sig lidt i den tyk, så det kan jeg godt se. Ja, det er mit kødfarve hat, jeg har på i dag. Og jeg bruger ikke sammen med magasinskatten. Ja,